En lille is til aftensmad. Hvad er det for is det her? Sådan så et eller andet sorbet, sorbethed et eller andet. Er lidt specielt. Det ligner sådan en magnumagtigt i formen. Det er en hindbær-sorbet eller andet, ikke? Udmærket i dag, Ronaldo. Det er jo det store i dag. Ronaldo connecter 2 mål for United i comebacket. Det var ikke de 2 flotteste mål, men de var der, og det var connection. Nu er han tilbage. Jeg vil ikke sige, at United er favoritter til det mesterskabet. Men i hvert fald, Ronaldo tilbage. 12 år, gutters. 12 år siden. Det er alligevel vanvittigt, ikke? Og ja, så er det jo 20 år siden med World Trade Center. Jeg har ikke lavet en video i dag, der hedder Efter September. Jeg har ikke lavet den i dag, eller noget tid siden, men jeg er Efter September. Vi kan godt lige snakke lidt om det. Ja, det var vanvittigt. Jeg gik i folkeskolen, da det var dengang. Det er 20 år siden. Hvis vi tænker tilbage, prøv at overveje 20 år siden. Der er så mange, som ser min YouTube og streams og så videre, som ikke engang er 20 år. Men ikke engang var i live der efter september. Jeg kan huske, at jeg var til badminton. Det skete. Det har jeg sikkert sagt i den video, vi lavede der. Men jeg var til badminton, det skete. Og så, og på tv-skærmen i cafeteriet. Jeg kan ikke huske, hvad jeg havde købt, men jeg havde købt noget stik eller et eller andet, jeg kan ikke huske. Så ja, det var fuldstændig vanvittigt. Det var også det store samtale hjemme. Dagen efter i skolen, tror jeg, gik i 13, så har jeg nok gået i 8. klasse-agtigt. Agtigt, måske i 7. Det var et helt stort samtale hjemme. Så ja, det var sygt, at der var mange børn og sådan 3. verdenskrig og sådan noget. Det blev det så ikke, må man sige, men det var i hvert fald voldsomt, må man sige. Så 20 år siden, tænk hvordan tiden kan flyve, hva'? Hold op, du. 20 år, det er godt nok lang tid, det må man sige. Livet er kort, det skal vi huske. Så derfor handler om at tage stille og roligt og nyde tiden. Stille og roligt og hygge. Det er også derfor, jeg har sat på min kanalen. Medlemsmål på, stille og roligt, fordi hvad er det vigtigste i livet? Det vigtigste i livet, det er at have det godt. Man kan godt tjene flere penge i livet ved at have ikke medlemsmål på, hvis jeg bare åbner chatten for hvem som helst, men der har vi prøvet, og ja, det har givet mig en masse penge, men det har også givet mig en masse dårligt, fordi der er masser, der ikke kan finde ud af at føre sig ordentligt. Derfor så har jeg medlemsmål på minkaningen, og de kommer for at blive, kommer ikke til at fjerne det, de er meget, hvor lidt viewers vi har. Så kommer ikke til at fjerne det, fordi vi vælger hyggen frem for penge. Kommer selvfølgelig mindre morpæk-benetings og så videre, når man har medlemsmål på. Men altså, det vigtigste i livet, det er at have det godt. Og jeg synes, og jeg tror, at den bedste beslutning, jeg nogensinde har taget på min kanalen, er, at der er medlemsmål på alle streams. Så hvis man skal skrive dårligt, så skal man lige connecte 19 kroner inden. Og det er ikke særlig fristende at connecte 19 kroner for at skrive noget dårligt. Man kan ikke lave nogle nye accounts. Jeg har fjernet kommentarerne på TikTok, så man heller ikke kan skrive en dårlig der. Så alt online haten forsvinder, fordi at vi kører medlemsmål. Jeg er rimelig sikker på, at så snart der kommer 10-20 medlemmer i chatten under FIFA, det skal nok komme, så kan man slet ikke mærke, at alle dem, der ikke er medlem, ikke er der. Det kan man slet ikke mærke. Så det er den bedste beslutning, jeg har truffet nogensinde. Vi skal huske at opføre os ordentligt, og så slipper jeg også for, når FIFA kommer ud her om 11 dage, så slipper jeg også for, at skulle bruge tid på at tegne folk ud, bande folk, og folk, der kommer ind med mærkelige navne osv. Alt det forsvinder, fordi man skal være medlem af kanalen, før man kan skrive 11 dage til FIFA. Jeg glæder mig rigtig meget, Brormand. Vi er der lige om lidt. Min kanalen bliver kun FIFA-kanalen, så det her det bliver den fremtidige hygge, spise kanalen. Det gør det. Så husk, hvis du ikke er soppet, så husk at soppe, eller ring til en ven, ring til mormor, så vi kan ramme 1000 subs. 1000 subs er min helt store mål på den her kanal, så rager vi toppen. Every day til FIFA, bror mand. Det er fuldstændig vanvittigt. Hej.